Velkommen tilbage, og hvor er det bare fedt, at vi nu skal give os i kast med et emne, som nogle af mine grundforløbselever har bedt mig om at se lidt nærmere på. Og det har noget at gøre med en maske. Måske ikke lige den maske, vi ser her på vores indledningsbillede, men alligevel noget med en maske at gøre. Så velkommen til, og lad os kigge lidt på det der med masker. Fordi her har jeg nogle forskellige IP-adresser. Og her har jeg en maske. Det ligner ikke den maske, vi så på det indledningsvise billede, men det her det er faktisk grafisk repræsenteret nogle subnet-masker. Og hvis vi rent faktisk tager og lægger de her subnet-masker på vores IP-adresser, ja, så vil vi rent faktisk kunne se et lille mønster. Vi vil nemlig kunne se, at heroppe er det kun det sidste oktet af vores IP-adresse, der rent faktisk kommer frem. Den subnet-maske, vi ser heroppe, som masker hele vores netværksdel ud, det kalder vi faktisk en 255.255.255.0 subnet-maske. Den anden hernede, ja, der har vi jo to dele af vores IP-adresse, der er masket ud, og vi har to dele, vi kan se. Så her har vi altså 2 gange 255 og 0 og 0 i subnet-masken. Og den sidste her nede i bunden, ja, der har vi altså så 255, fordi det kun er én oktet, der er masket ud, og så 2 gange 0. Men hvor kommer subnet-masken egentlig fra? Og hvad har det med det binære talsystem at gøre? Jeg har åbnet min kommandoprompt, fordi selvom jeg har en Windows-maskine, så er det bare en kommandoprompt, der er nødvendig en gang imellem. Jeg har brug for at vide nogle informationer, blandt andet om min IP-adresse, men også den her berømte, frygtede subnet-maske. Den må være så forfærdelig. Vi finder mine IP-informationer ved at skrive ip-config. Og hvordan er det med en Mac? Så er det vist if-config, du skal skrive i din kommandoprompt eller i din konsol. Jeg har lidt ekstra materiale, så derfor ligger der nogle ekstra netkort hernede, som vi ikke skal bruge til noget. Derimod så sidder jeg på et kablet forbindelse lige nu. Jeg har min IP-adresse. Den har jeg rent faktisk også skrevet herover i min whiteboard, som vi skal se på lige om lidt. Og så har jeg min subnet-maske. Den hedder altså 3 gange 255.0. Default gateway skal jeg ikke bruge til noget lige nu. Det lader vi lige ligge for et øjeblik. Men 255. Hvad er det egentlig? Ja, så bliver vi nødt til at kende noget om en IP-adresse, sådan grundlæggende viden. Så tag lige at se i videoen heroppe. Hvad var det lige med IP-adresser, og hvordan var de bygget op? For det er ret essentiel viden at få, når det er, vi skal snakke blandt andet IP-adresser og subnet-masker. Godt, jeg kan se her, at jeg har min IP-adresse og min subnet-maske, og jeg kan se, at jeg har fået skrevet forkert herovre, så vi retter den lige til 129. Det gør ingen forskel. Så har jeg lavet min subnet-maske, der afspejler det, vi havde herovre. Så jeg har altså her en subnet-maske, der masker de 3/4 ud, altså de steder, hvor der står 255. Hvorfor lige det? Det kommer jeg tilbage til. Jeg skal nok komme tilbage til det. Men for nuværende, når der står 255, så bliver det fyldt ud. Og vi vælger lige min maske. Hvad sker der så, når jeg rent faktisk tager min maske og flytter op over IP-adressen, ligesom jeg gjorde med papiret? Ja, så kan jeg kun se det sidste oktet, min 129. Hvad betyder det reelt? Ja, det betyder jo reelt, at nu har jeg jo kun det sidste oktet til rent faktisk at se mine enheder. Så hvor mange enheder kan jeg rent faktisk have på det her netværk? Ja, så kræver det igen noget viden om min IP-adresse. Men hver oktet, det vil sige, her har jeg 129-tallet. Bag ved det her 129, der bruger computeren den binære form.
Så hvis jeg kigger på min lommeregner, sådan. Og så tager jeg ikke min standards, men min programmør. Og så tager jeg og indtaster den decimale. Hvad er den højeste værdi, jeg rent faktisk skal have i det her ciffer? Ja, det er 255. Hvis jeg så kigger på den binære værdi hernede, og det kan ikke blive større åbenbart. Det er godt nok meget småt. Jeg vil ikke skifte mellem inputsprog. Hallo. Men jeg kan se hernede, jeg har rent faktisk 8 et-taller. Så det vil sige, at jeg har lige nøjagtigt 8 bits i hver af de her 4 oktetter. Hvad er 4 gange 8? Det er 32, og det er lige nøjagtigt det antal bit, jeg har, både i en subnet-maske, men også i en IPv4-adresse. Så det vil altså sige, hvis vi fjerner dig igen, at så har jeg altså mulighed for at lave hvor mange forskellige adresser i det her net. Fordi jeg har jo kun de her 8 bits til rådighed. Jamen den højeste værdi er jo 255. Og den laveste værdi, hvad er det? Ja, det er jo faktisk 0. Det er jo den der dumme 0 der, jeg skal huske på. Så jeg har altså fra 0 og op til 255. Hvor mange forskellige værdier er det? Ja, fra 0 til 255. Ja, det giver 256. 256 forskellige. Okay. Men der var jo noget med et netværks-ID. Det vil sige, mit 0, det blev mit netværks-ID. Og så har jeg min 255. Min broadcast ID. Okay, så det vil sige, at jeg havde godt nok 256 forskellige muligheder for IP-adresser. Men jeg brugte den ene til mit netværks-ID, altså min 0, og jeg brugte min 255 til broadcast ID. Det vil altså sige, jeg kan have 254 enheder, nemlig de 256 minus de 2 her. Det var en subnet-maske. På 255. Altså 3 gange 255 og så 0. Hvad så hvis jeg laver min subnet-maske om til 255.255.00? Ja, så ændrer jeg jo på min sammensætning af min subnet-maske. Så det vil også sige, at når jeg så rent faktisk lægger min nye maske på, som jo hedder 255.255, altså de her 2, jamen, hvordan ser det så ud? Hvad har jeg så mulighed for? Ja, så kan jeg jo se, at jeg har 2 oktetter nu. Ja, det vil sige, at jeg har jo 256 forskellige værdier her. Det har jeg også her. Så det er 256 gange 256. Så det vil sige her ved
antal IP-adresser. Det er jo så 256 gange 256 minus 2. Der finder jeg lige en lommeregner. 256 gange 256. Det er 65.536, og så minus de 2. Så det giver 65.534 enheder ud fra den her adresse. Men hvordan har det så noget at gøre med både mit network ID og mit broadcast ID? Ja, det bliver jeg jo nødt til at skal se lidt nærmere på i den næste video, for det her, det var kun del 1. Så hvis du også er blevet lidt mere nysgerrig på det her med subnetmasker og hvordan de rent faktisk agerer, og også hvordan vi får det regnet om, ja, så skal du se med i den næste video, som blandt andet kigger på det ud fra et Beamanager-perspektiv. Men tak for nu. Husk at like og subscribe, og stil gerne spørgsmål i kommentarfeltet her nedenunder, og følg mig på TikTok. Vi ses!